Du er mest erfaring. Det du blev betaget af måske, var min erfaring. Men inden for flere ting. Altså. Men ja, du blev også lidt skræmt af det hele. Ja, altså, det var lidt overvældende i starten. Ja, det kan jeg jo godt forstå. Nå. Altså, at komme der og så blive kærester med en, der er noget ældre, har været gift og har to børn. Nu er vi også nordjyder, ikke? Men ja. Og så kan man godt have svært ved alt det der med følelser og sådan noget. Men det var meget hemmeligt for dig. Det var ikke meget for at lukke mig ind. Nej. Eller præsentere mig for din mor. Nej. Men var det ikke lige meget? Fordi da hun så fandt ud af det, så var hun jo bare... Jo, men når til sidst alle har fundet ud af det, så er jeg også fortrudt, at jeg ikke sagde noget tidligere. Fordi at, så slemt var det jo heller ikke. Tilbage efter, så tænker du, det er lidt tubeligt. Ja, selvfølgelig tænker jeg det. Det er altid noget, du tænker til selv, og så grine lidt af det. Ja. Og tænke lidt, ja, det er tubeligt. Ja. Ja. Så du ikke bliver sur, når jeg siger det. Det gør jeg ikke. Nej, selvom jeg synes, det er tubeligt. Ja. Ja. Og selv din mor synes jo også, det er. Ja, for du er jo en meget elskelig person. Ja. Ja. Det er du også. Åh, ja. Altså. Ej, må jeg lige sige noget? Ja. Men ja, det var fordi, at første gang vi var sammen, det var jo hjemme i min lejlighed på mit 9 kvadratmeters værelse. På en meget dårlig seng. Altså, jeg var lidt nervøs, for vi havde ubeskyttet sex. Bliver jeg nu gravid? Ja. Vi var ved begge to nervøse. Altså, jeg vidste, du havde været sammen med en pige før. Mm-hmm. Men altså, jeg havde været sammen med den samme kvinde i 16 år. Mm-hmm. Så jeg vidste jo ikke, hvad du kunne lide. Så bare fordi, at man er kvinde og ved, hvordan ens egen krop fungerer, så kan man aldrig være sikker på, at det, den anden kvindes krop også fungerer sådan. Nej. At du får orgasme på samme måde, som jeg gør. Det var jeg aldrig sikkert. Nej. Men det gjorde jeg. Jamen, ja. Det gjorde jeg du også. Du gjorde ikke. Jo. Først gang? Ja. Gjorde det? Ja. Nå. Altså, vi var ude og kigge på legetøj. Ja. Men det var ikke noget, vi fandt nødvendigt. Nej. Fordi at... det var så dejligt, det vi har. Ja. At det ikke er nødvendigt at have en penis. Nej. Eller et legetøj, der minder om en penis. Og helst slet ikke en, der ligner en penis. Nej. Det er ikke noget, hvis... I hvert fald jeg ikke finder specielt lækkert. Jeg har ikke noget imod en penis. Når jeg nu også har været kærester med mænd. Men jeg synes, kvindekroppen er meget smuk. Også dernede. Hvis jeg tænker tilbage på, da jeg var sammen med fyre, ja. Så var det mere forspillet, der var lækkert. Ja. At vi kyssede og krammede. Oral sex. Og at han rørte ved mig. Men det er ikke sådan, jeg tænker, at der skal være en penis, og der skal være sæd, og der skal være... Altså... Det tænker jeg ikke er nødvendigt. Nej. Det kunne selvfølgelig være ret, hvis man lige kunne fremtrylle en, hvis det var, at man gerne ville være gravid. Men så låner vi en. Ja, så låner vi en. Alder er det jo egentlig bare et tal. Ja. Men der er jo noget om, at du bliver gammel for mig. Eller det er jo måske en sindstilstand. Så det kan jo godt være, at jeg bliver gammel først.
Altså man kan sige med henblik på, at vi skal have flere børn. Ja. Eller have børn. Ja. Så ryger min æg måske før din. Fordi, men vi har nok. Vi har dobbelt op på æg. Og hvis du ikke har æg og gerne vil føde, så kan du få mine æg. Jeg har hørt om processer, der skulle være fantastiske. Ja, ja. Alt kan lade sig gøre. Ja. Altså, vi lever heldigvis i en tid, hvor der findes alle mulige slags familieformer. Der er dem på 52, der er fundet en på 23. Ja. Så vi er faktisk næsten jævnaldrende. Hvis man ser sådan på. Ja, måske er vi skal. Så det er jo ikke, fordi vi oplever problemer. Nej. Fordi der er 9,5 år forskel. Nej. Heller ikke rigtig nogen, der sådan kommenterer det. Nej. Med mindre de tror, at jeg er ældst. Og vi lige vil fortælle dem, det passer i hvert fald ikke. Nej.